Så er i gang til vores luftblok, så skal vi have et kamera op, og det skal vi på en eller anden måde have monteret, så har vi fået sådan noget flamingo her. Så skal vi også, så sætter vi det fast med noget ståltråd. Så det her kamera, det har vi jo så, fordi vi ikke kan være deroppe jo til billedet, så vi er jo nødt til at ansætte, så vi har herinde lavet nogle ting fast der, hvor man normalt går ned og trykker på knappen. Og så har vi sat sådan en receiver på her. Og så er det ved hjælp af noget elektronik, så kan man så styre den på den her fætter, som vi kan også generelt styre motorerne med og sådan noget. Så kan vi så ved at trykke, jeg mener det er knappen her eller sådan noget, så kan vi så tager vi så et billede. Og så er pointen af det her, den skal så hænge deroppe, så den bliver lidt stabiliseret, fordi det kan godt med lidt vind og sådan noget gå hen og blive lidt sløret billedet. Men så det er det vi går og laver her. Derinde hvor DTU-sat holder til og laver satellitter for real, mens vi andre leger. Man kan også bruge fjernbetjening til andre ting.